Vi kan bare huske den her arbejdsstation. Arbejdsstation på søjle. I søjle. Ja. I søjle. Hvor er det? Det er væk, eller et opkæg, for eksempel. Ja, okay. Så ser man mere og mere, at det er noget, som man med på en drejearm, ja. Ikke? Altså, så man kan vippe den ind over sengen. Musik, det er en ny fejl. Okay. Det er på en almindelig patientstue. Jeg har set dem, men jeg ser ikke som en patientstue. Okay. Forudsætningen mulighed for at udføre klinisk funktion på bord, der klammes op, ud og op, plads til arbejdsstationen på sengestuen. Sikre, som jeg også sagde på den foregående, at man kan afbryde smittevejen. Mm. Så det betyder jo bare, at